Der er mere fra Charlie, Alan og Jake igen i morgen klokken 18. Men lige om lidt er klokken 19, og det betyder selvfølgelig How I Met Your Mother, efterfulgt af et genkig indenfor på politistationen, som jo er flyttet op til Grønland. Men lige efter reklamerne skal vi altså møde Ted og vennerne. Vi ses. Programmet præsenteres af Kokio Ice Latte og Ice Coffee. Smagen er renhedelse. Programmet blev præsenteret af Banæs fra K-Salat. Fast plads ved siden af bøffen. Inspirationsbesøg præsenteres i samarbejde med Laurits Knudsen by Schneider Electric. Jeg er i Nordsjælland og skal til Vejby og besøge en familie. Før var børneværelserne udstyret med kontakter og ældre dato. Lad os høre, hvorfor familien fik ændret på det. Det er vigtigt at vælge den rigtige belysning til børneværelset. Det skal både fungere som soveværelse og legeværelse. Hej hej! Hej hej, kom indenfor. Hvorfor valgte I at lave om på lyset her? Det har vi gjort, fordi vores lille datter, hun er ikke så glad for mørke. Så lampen skulle altid være tændt om aftenen, og det gjorde det egentlig lidt svært for hende at falde i søvn. Ja. Hvordan løste I så problemet? Vi fik installeret en lysdæmper med børnetimer, som over et tidsrum langsomt kan dæmpe lyset herinde. Og det skaber en tryg og hyggelig stemning for hende nu, så nu sover hun fint. Ja, og det var det vigtigste. Ja, og herover har vi fået installeret ekstra børnesikret stik og et ekstra antennestik. Jamen, og børnene bliver jo ældre. Ja, og deres behov ændrer sig. Ja, jamen det var da det. Ja. Familien her valgte en god løsning. Husk også, at der ikke skal ligge forlængede ledninger og rode i børneværelset. Inspirationsbesøg blev præsenteret i samarbejde med Laurits Knudsen. By Schneider Electric. Gentlemen, welcome to the Loveless Experimental Camp of Political Dissidents. And now we have to run. Wild Wild West i morgen klokken 22 på TV3 Plus. Hvad ønsker du dig af sommeren? Here's the hoping my boob doesn't fall out. Here's to the exact opposite. Vi lover masser af underholdning med gang i. Jamen, det er super fedt at være kendt. You know, at work we get to use guns. At home you gotta talk. Men nu mærker man virkelig ydersiden af at være kendt. Hun ved godt, hun er speciel. Hvorfor ikke skinne i det? Tag and see. Only with guns. Det er så fedt. Glæd dig til sommeren på TV3. April 2005, den dag står lysende klar for mig. Det var der, det begyndte. Midt i aftenkaffen, det er et kæmpe problem at være usynlig. Især i parforholdet. Lisa, hun aner ikke, hvor hun havde mig. Men nu har vi så fået midt, og nu ringer hun bare til mig, lige så tosset hun ved. Så er det jo heldigt, at du hos M1 finder 11 timers fri tale og 1 GB data for 199. M1, mobiltelefoni, alle har råd til. Vi har virkelig fundet hinanden igen. Inde i denne grønne flaske bor en helt særlig Tuborg. Den er ligesom musik. Du kan ikke se den, kun mærke den. Her er han. Og her. Og her. Jo, han er en flot ånd. Men han vil ikke se. Til sommer har I to en aftale. I skal til landets største festivaler og koncerter. Og sammen gør livet lidt grønnere. Det bliver dejligt. Tuborg. Fordi jeg siger det. Okay, så er jeg altså klar til at smide et par afsnit af How I Met Your Mother i båndmaskinen. Først smutter Robin lige ind for hos en ekspert i parforhold. Kids on a